En stor del af den atmosfære eller stemning, der er omkring bygningen og stedet, er jo, at her er vi ude og møde naturen. Her er man på kanten af det nordatlantiske. Det er jo for alle mennesker jo en meget sådan emotionel oplevelse af at møde naturen på den måde. Der er en form for skala og distance, som er stor. Man mærker havets tilstedeværelse meget tydeligt. Udgangspunktet var, at vi skulle ikke bygge et hus, eller noget, der på den måde var fremmed for stedet, men vi skulle prøve at indgå i det landskab. Da vi var på besøg på stedet, der havde jeg havde en klar fornemmelse af, at det her sted, eller den her bygning skulle indgå så meget som muligt i de helt fantastiske omgivelser, der var. Bygningen skal helst indgå som en harmonisk komposition på stedet i landskabet. Og ved siden af grunden lå der et fyrtårn, som på en måde var det, der var landmarkedet på stedet, og det skulle man ikke konkurrere med. Så udgangspunktet var at arbejde med en bygning, som gjorde noget helt andet. Altså hvad nu hvis det her det handler om horisont, og ikke om forbindelse mellem jord og himmel, for der har vi i landskabet bagved, som også er sådan et kurvet landskab med fyrtårnet på, så ville det være naturligt at lave noget, der var horisontalt. Og det blev sådan efter en hel del forskellige måder at tænke det på til den her svage kurve. Det er tænkt som en form for kontinuitet af landskabet i havbunden, der fortsætter op. Så hvis man skal oversætte det sådan til en metafor, så er det som om, at der er en kæmpe, der har lige med sådan en lille kniv skåret, løsnet overfladen af jordens overflade, og så puttet det her hvalcenter ind under. Det arktiske landskab, det er jo sådan, på mange måder har det enorme distancer, og på den anden side har den et enormt nærvær, fordi materialiteten, altså mosserne og blomsterne og alting, når du dykker langt ned, så opdager man, hvor meget liv der er, og hvor meget nærvær der i virkeligheden er i den lille skala, og samtidig har man de der enorme distancer. Så der er mange ting omkring det arktiske, eller omkring klimaet, som også har med det du sanser og oplever at gøre, som vi selvfølgelig prøver at understrege og indramme så meget vi kan. Så facaden består af sådan nogle kurvede glas, som på en måde som opløser grænsen mellem ude og inde, og giver sådan en lidt sløret havagtig fornemmelse, næsten som at kigge igennem vand. Og det er selvfølgelig en teknisk og økonomisk og på alle måder usædvanlig facade, så det at få det til lykkes også teknisk har været en meget vigtig ting. Så en anden meget vigtig ting for mig har været at fastholde, at bygningens gulv ikke opfattes som et fundament eller som en base, hvor man ligesom, man kan sige, hvis man ser på den klassiske arkitektur, så har du sådan en base, du lægger dit hus ovenpå. Og her er det modsat, altså fordi at bygningen er en del af landskabet, så er gulvet i huset følger landskabets topografi, altså dens bevægelse. Så der er sådan nogle små skift i højdeforskel på gulvet inde i bygningen for hele tiden at møde det udvendige landskab. Og det er selvfølgelig for at få en oplevelse af at være næsten, altså være så tæt på vandet som muligt, men også så tæt på klipperne, så man føler, at man i virkeligheden er en overdækning på klippen. Den her forestilling om, at arkitekten laver en vision, og så er der bare nogen, der bygger den vision, den findes ikke. Det kan kun blive dårligere, hvis ikke man følger med hele vejen og fastholder diskussionerne hele vejen igennem. Det er en proces, som er absolut vigtig for, at den bygning, der står der bagefter,
også kan forstås og fornemmes og føles som noget, der har dybde og har en kvalitet, som også holder ud over det umiddelbare, så den visuelle. Ja, og så siger hun, at når hun kommer ind her, at det virker meget... Det er enormt vigtigt, at huset bliver brugt efter intentionerne. At det her er et hus for alle. Det her er et hus, som skal være inviterende og venligt og imødekommende. En af problemstillingerne på stedet her var, at det var en halvø, som egentlig var brugt af lokalområdet som rekreation. Man kunne gå med hunden osv. Og man kom ud til kanten af havet, og nu pludselig så ville den her bygning fuldstændig optage arealet. Så derfor er det også oplagt, at man siger, hvordan giver vi det tilbage til lokalsamfundet ved at skabe en plads, som alle har adgang til, i stedet for den ø, som vi har taget fra dem. Så det kan man sige, det er en af grundene til, at huset ser ud, som det gør. Det ser også ud, som det gør, fordi der er en komposition i landskabet, som vi gerne vil lægge os ind i. Så det er både forståelsen af det visuelle og æstetiske på stedet, men også forståelsen af det kulturelle og sociale. Så det skal jo helst være en syntese imellem den forståelse, vi har af stedet, og hvad er det her sted har brug for, fordi vi vil gerne efterlade det på en måde, så man synes, man har fået noget, og der ikke er blevet taget noget fra en.